Gennemgang af materialer. Akvarel farve. Jeg har lige været ude i skabet og fundet lidt af min akvarelfarve frem. Jeg er faktisk selv lidt overrasket over, hvor meget akvarelfarve jeg har. Det vidste jeg slet ikke, jeg havde. Men selvfølgelig er man en nørd, så er man en nørd. Denne her kan jeg huske med de tre grundfarver i. Kan jeg vide, om jeg overhovedet kan lukke den op. Den her, den kan jeg huske, den har ligget i min bil. Fordi sammen med en lille bitte pensel, fordi det er jo altid rart at have en lille farve med sig, hvis man nu kommer i tanke om at skulle male lidt. Og der har vi lige de tre grundfarver, vi skal bruge. Altså, så hvad kan vi dybest set sige? Det her, det er need to have. All the other is nice to have. Men sådan er det jo ikke. Vi skal arbejde og gennemgå akvarelfarven. Akvarelfarve er lavet af farvepigmenter og et bindemiddel, som man kalder gummi arabicum, som holder farven sammen. Og der findes rigtig mange typer af farver og rigtig mange kvaliteter. Jeg ved ikke, om du ligesom jeg måske har stået nede ved farvehandleren og tænkt, jeg kunne godt tænke mig nogle akvarelfarver, men de der, de er godt nok dyre. De her, de er til gengæld ikke så dyre. Dem har I måske set, det er dem, man køber til sine børn. Og nogle gange så tænker jeg også lidt, hold op, det er ikke meget, man får for pengene, når man køber sådan en æske der. Men hvad skal jeg overhovedet have? Skal jeg overhovedet have alle de her farver? Og hvad skal jeg vælge at købe? Hvorfor er der noget, der er i plastik? Og hvorfor er der noget, der er i metal? Så nu rydder jeg lige op her, og så tager vi det lige fra en ende af, ikke? Væk med dig, væk med dig, og væk med dig. Sådan. Eller måske fra to ender af. Lad mig lige se, hvad vi har i den her. Om det er noget, jeg kan bruge. Der findes nemlig dybest set to typer akvarelfarve. Der findes det to typer kvaliteter. Og det er jeg sikker på, at mange de vil sige, nej, der findes mange, for der findes rigtig mange mærker. Men helt basalt, så har vi to kvalitetstyper. Vi har det, der hedder studiefarve, og så har vi det, der hedder kunstnerfarve. Her står der professional på denne her. Hvad er forskellen? Forskellen er, at de professionelle farver, eller kunstnerfarverne, indeholder mere farvepigment. De er mere farverene. Og studiefarverne, ja, de er blandet lidt mere op med andre tilsætningsstoffer, så der er knap så meget pigmentaflejringer i, og lidt mere gummi og vand, og hvad man ellers bruger. Så det er den primære forskel på de to dele. Ja, og så er der naturligvis prisen. Så lad os prøve at kigge på den. En studiefarve som denne her, eller måske endda en studiefarve som denne her, de er til at få fat på. De ligger typisk i sådan en plastikæske her, og man køber et færdigt sæt med måske 12-14 farver i. Og denne her, den er rigtig god til rejsebrug, og denne her, den er måske rar at have hjemme med børnene. Når, så kalder vi dem ikke akvarel, så kalder vi dem vandfarver, ikke? Og så kan man pjaske i dem, indtil man bliver træt. Den her har ikke meget farvepigment. Den er helt sikkert også lavet af giftfrie stoffer, for den skal bruges til børn. Til jer, som skal i gang med at male akvarel, der er den en tand for billig. Der bliver den lidt irriterende for jer, fordi I risikerer, at farverne ikke bliver rene og klare. Så vi lægger den lige over til børneværelset igen. Så kender I de her små æsker. Dem køber man ved boghandleren eller ved sin farvehandler. Og der er også 12 farver i, og de er valgt ud på forhånd. De ligger i sådan nogle brikker her, og man kan jo tage sådan en brik op og skifte den ud, hvis man har lyst til det. De har en typisk en lille pensel med også, men den er så lille, at det er ret begrænset, hvad man kan bruge den til. Og så ligger det i et plastiklåg, hvor man kan bruge bakkerne til at blande i. En okay studiefarve, hvis I skal ud og sidde i naturen. Jeg ved ikke, om I har ligesom jeg, men jeg ser altid for mig, at man sidder sådan ude i landskabet, nede mellem blomsterne, kigger ud over vandet og sidder sådan og maler og har rigtig god tid. Sådan er virkeligheden ikke ret tit. Men det er jo det, vi drømmer om. Så en okay studiefarve, de koster ikke andet måske 150 kr. Sådan en æske her. Og man får jo selvfølgelig, hvad man betaler for. Lad os gå over og kigge lidt på kunstnerfarverne i stedet for. Kunstnerfarver, dem køber man typisk enkeltvis.
Eller I, som her for eksempel, kan I se, der er en enkelt farve. Det er en koboldtyrkis, det er en af mine yndlingsfarver. Så køber man en brik ad gangen, og så sammensætter man den lige nøjagtigt sådan, som man gerne vil have den. Og man køber også typisk sådan en æske som denne her. Man kan godt købe æskerne tomme, og så fylder man dem selv op med lige nøjagtigt den brik, man gerne vil have. Og så køber man brikken, eller man køber en tubefarve, og så fylder man farven op efterhånden, så man får brug for det. Ja, ja, jeg kan jo ikke nøjes med en lille palet, vel? Så jeg har jo en stor, og her har jeg fyldt op med lige nøjagtigt de farvebrikker, jeg bruger meget af. Og jeg kan godt lide metalæsken, fordi der kan I blande en farve i hver, eller her mange farver hen. Og lad os så prøve at kigge på, hvad det er for nogle farver, jeg har her i. Jeg vil lige vise jer denne her også. Den er fra et andet firma. Det er en Rembrandt farve. Og den mindes jeg faktisk at huske, at jeg har købt med farver i. Så man kan sige, her kommer Rolls Royce'en, ikke? Så nu er vi op i dobbelt brikker på alle farverne. Og stor, stor plads at blande på. Ja, ja. Så kan vi jo ikke få nok. Men hvorfor vælge de her metalkasser frem for de her plastikbrikker? Denne her er jo ellers lavet så fint, man kan stille den herude ved siden af og blande i. Og der vil jeg bare sige, det finder I ret hurtigt ud af. Plastik er ikke særlig rart at blande på. Og så har det faktisk med, at farven løber igennem fra den ene til den anden. Får altså en mere ren farve og mere behagelig arbejdsfarve, når I blander på metal. Men her kan jeg også se, at der er mange forskellige farvebrikker. Dem jeg har her, hvis I kigger på dem, så kan I se, at de står, hvis jeg husker ret, ja ja, så står det på russisk her, hvad det er for en farve. Det er nemlig russiske akvarelfarver. Og de hedder Sankt Petersborg. Jeg tror, jeg har kassen her. Og kom til Danmark også igen for en 20 år siden. De er ikke helt så dyre som de engelske farver. De er meget farvestærke, og man får dem i dobbeltbrikker. Og så er de blandet på honning i stedet for gummi. Det betyder, at de er en lille smule bløde i det. Og det kan man godt mærke, når man for eksempel når man skal prøve at lukke sådan en her op. Det kan man næsten ikke, fordi jeg kan se, jeg har øvet på det, og så er jeg åbenbart givet op til sidst. Fordi de er bløde, og så ryger sølvpapiret ind i farven. Men skulle I nu være så heldig at få den lukket op, så er det faktisk en rigtig god farve. Og der er mange i sådan en æske her. De hedder altså russiske akvareller fra Sankt Petersborg. Dem er jeg meget glad ved. Jeg tror faktisk, jeg har en fraktion mere liggende her. Ja, det kan I se. Og I kan også se, hvad det er for nogle farver, der bliver slidte. Man får jo sine yndlingsfarver, og dem bruger man meget. Men hvor længe holder sådan en farve her egentlig? Denne her æske, det er sådan min, den har fulgt mig igennem alle de år, jeg har malet. Den er ved at være godt bulet, kan man se. Og nu her i forbindelse med den her akvarel gennemgang, der har jeg altså lige fyldt den op igen. Ellers så har den faktisk ikke været ændret i 25 år. Nogle af farverne, de er 25 år gamle simpelthen. Andre, der har jeg lige haft en tube her. Så har jeg fyldt den lidt op en gang imellem. En god akvarelfarve som en Winsor & Newton som den her, har altså måske en levetid på rigtig mange år. Lidt afhængig af, hvor energisk du er med at male, så vil jeg sige, at de første 10 år, de skal nok gå i hvert fald. Det er altså kunstnerfarverne. De bliver ikke ret hurtigt brugt. De russiske farver her, de bliver slidt lidt hurtigere, fordi de er blandet på en anden måde, lidt blødere i det. Og der er også meget stærkere farvepigment. I skal jo ikke passe på de her farver, både de her og russiske og de engelske. De er meget, meget giftige. Så dem skal man ikke lege med, når der er børn i nærheden. Og I skal i hvert fald ikke spise cadmium orange eller cadmium rød, så får det rigtig dårligt. Men ellers så fylder jeg dem en lille smule op en gang imellem. Og så samler man simpelthen sin egen yndlingspalet her. Ej, ja. Og det er jo helt galt lige nu, kan I se, fordi der er ligesom en hul her. Og det kan jeg slet ikke arbejde med, at der er et hul, der er en, jeg ikke har fyldt op. Men jeg kan heller ikke finde ud af, hvad for et farve, jeg mangler, så det vil jeg så gå og arbejde med og kigge lidt på nu her det næste stykke tid. Farveæsker skal altid stå åbne. I må altså ikke lukke dem, når I er færdige med at male. For gør man det, så krakelerer farven. I kan se det lidt på den der for eksempel, eller herover der er en stor krakelering i.
Farven skal altid lufttørre, så når I er færdig med at male, så stiller I den hen åben ligesom her. Og det er også derfor, at den er møgbeskidt ned i begge sider, fordi jeg får jo ikke lige ryddet op i mine farver. Jeg får heller ikke gjort ren. Der er to årsager til, at jeg ikke får gjort ren. Ja, den ene, det er dovenskab, så jeg skal have det gjort lige om lidt. Men den anden, det er jo, at farven tørrer jo bare op. Og lige om lidt, så putter jeg vand på, og så kan jeg jo bare male videre. Så hvis man først har lavet sig nogle gode farver, så er der jo ingen grund til at fjerne dem igen. Så der er ingen, lad være med at gå og gøre rent i det hele tiden. Lad farven tørre ind, lad det hele være, og så kan I jo gøre et stykke eller et rum rent, når I har brug for det. En god ting. For uden alle vores brækker i akvarel, så findes der også ecolinefarverne, som jo er flydende akvarelfarve. Og der kan jeg bare sige, det er rigtig sjovt at male med dem. Der skal man jo bare have rigtig mange, som nok kan se. Fordi dels så findes de i de fedeste farver. Så man skal altid have en mere, end det man troede. Og nogle gange de nye af dem, kan jeg se, de har sådan en pipette, man kan tage farven op med. Men ellers så skal I jo have pensler ned i den. De er rigtig sjove at male med. Man skal lige være opmærksom på, at de ikke er lysægte. Og det er jo en af de ting, I ellers skal være opmærksom på, at farven er farveægte og lysægte. For ellers er det jo træls, hvis man giver eller sælger et billede, og så er den 5 år senere er væk. De her kan altså ikke tåle at hænge ude i havestuen. I kan også se her, der er sådan en sur baby på. De er altså heller ikke ret gode at spise. Så sunde er de ikke. Men sjov er de, det må jeg sige, og jeg skal selvfølgelig nok også prøve at male lidt med dem. Hold op, hvor har jeg meget i min skuffe. Den sidste type af farve, jeg vil vise jer, det er Faber-Castells farve blyanter i stedet for. Og det er også sådan en lækker sag her. Og I kan se, der er en lille pensel på den, og det betyder, at alle farverne er vandopløselige. Og det er jo sådan en helt anden teknik, når man går ind og tegner sin akvarel op, og bagefter med en lille pensel maler, opløser farven igen. Jeg kan rigtig godt lide at bruge dem, især i min skitsebog, men eller til små detaljer på akvarellen. Så I kan godt se, der er altså virkelig, virkelig mange former for farver, mange former for vandopløselige farver, som man bare bliver nødt til at have. Ej, det gør man ikke, men det er sådan det her, det ender med at se ud. Så er I advaret, så ved I det. Det her, det er bare starten. Der findes rigtig mange mærker inden for de forskellige farver, som jeg snakkede om. Winsor & Newton, Dale & Rowney, St. Petersborg, Faber-Castell. Der er Rembrandt, havde jeg også frem lige før. Og det er simpelthen smagssag, hvad I mest til. Cotman står der på den her. Der er så meget. Skal vi bruge andet? Vi er ved at pakke en stor rygsæk lige nu til alt vores maleudstyr. Ja, det skal vi da. Der er nogle andre ting, vi får brug for undervejs. Der er faktisk en del, kommer jeg lige til at kigge på her. Og så har vi jo slet ikke noget til hverken papir eller pensler endnu. Så hvis vi lige tager sådan alt det, der ikke lige er papir eller pensler, så får I brug for bordsalt. Bordsalt er en rigtig god ting at have. Det giver nogle sjove effekter i jeres maling. Blyanter. Gerne nogle bløde blyanter, som I kan bruge til at tegne skitser op med. Og dermed også knætgummi, altså specielt viskelæder, så man meget forsigtigt kan tage blyantstregen op med igen, hvis ikke man vil have den synlig. Så kan jeg godt lide at bruge den vandfaste tusch, især når jeg tegner skitser. Så tegner jeg den med vandfast tusch, og så kan jeg lægge akvarel ovenpå tuschen bagefter. Og selvfølgelig også, jeg tror, jeg har en liggende herover en blæk. Ja, nu er det så en blå blæk. Men jeg bruger egentlig en del flydende tusch eller blæk til også at supplere min akvarel med. Og så er det de her to lidt sjove nogen her. Det er afmaskning. Og hvad er så det? Ja, det er en form for silikone. Og her der er det proppet ind i en blyant, så de er lidt nemmere at få ud. Silikone, det er afmaskning af forskellige områder i akvarellen. Det skal jeg vise jer meget mere om senere, hvad man kan bruge til. Så her er lige en lille ekstra pakke til vores rygsæk.